Hvad kan du mærke nu, halvvejs igennem vores forløb af forandringer i dit ansigt for eksempel? Hvad kan du se? I ansigtet kan jeg se rigtig meget. Jeg kan jo se, at jeg har fået langt større, kan man sige, fremtrukne linjer. Der er sket meget omkring mine øjne. De er blevet mere friske at se på. De er ikke blevet så trætte. Det sorte er kommet væk. Og så er der jo sket, at jeg har fået mere markering i ansigtet. Og det er formentlig også på grund af det vægttab. Okay, hvor meget af det, du har tabt? Jeg har tabt omkring 6 kilo nu. 6 kilo? Ja. Det er jo helt vanvittigt. Det havde du ikke regnet med. Nej, det havde jeg ikke. Det var også bare en sidegevinst. Det var jo ikke det, vi var ude i. Nej. Men at det må også give dig helt med meget energi og lyst til at fortsætte. Det giver rigtig meget energi. Jeg vil sige, at jeg aldrig har haft så meget energi, som jeg har haft nu de seneste 10 år, tror jeg. Det er helt fantastisk, hvad madomlægning kan gøre ved at få de rigtige råvarer og få den rigtige mad, daglige mad. Det er helt vildt, hvad det kan gøre. Det har jeg aldrig troet på kunne lade sig gøre, at man har været drænet af ens sukker og hvedemel så meget, som man har været. Ja, det er en rigtig god ting. Men du gør også en masse andre gode ting. Det at nu sidder vi i en sauna, og vi renser ud. Det handler jo også om, at hvis din kost den er dårlig, så er din fordøjelse også dårlig. Så selvom du har så et stykke tid spist rigtig godt, og fordøjelsen stadigvæk er i ubalance, så er det næsten lige meget, hvad godt man spiser, hvis ikke du kan optage de gode næringsstoffer, der er. Så det, at du begynder at gå i sauna og rense ud, så er hele dit system renset ud og virker optimalt. Og det samme med, at du er så flittig med din træning, alle de endorfiner, der bliver kickstartet i din krop, gør jo også, at både fordøjelsen går bedre, og hele dit system bliver oprettet. Fantastisk. Det er bare super. Så det er bare for life, det her.